Velkommen til Matematik A på Flex. Jeg hedder Kaja, og jeg er en af lærerne på kurset. I den her video vil jeg guide dig lidt rundt i Flexrummet, så du bedre kan finde vej. Vi starter herude med underviserne. Her kan du finde alle underviserne, og dermed også lige præcis din lærer og vedkommendes kontaktoplysninger. Længere nede har vi en blok her, hvor der indimellem vil dukke nogle nyheder op. Der er ikke nogen lige nu, men hold øje med den. Så er der en statusbar, hvor du kan holde øje med dine modulafleveringer. Det er sådan, at hver opgave svarer til en blå firkant. Lige nu er der kun tre på, men der kommer altså flere, når vi får oprettet opgaverne. Og hver gang du afleverer en opgave, ja, så bliver firkanten grøn. Så du vil kunne følge lidt med i, hvad du har afleveret. Det næste boks er meget vigtigt, det er Edcom. Det er vores system, det er vores læringssystem, kan man sige, vores læringsplatform. Når man klikker ind her, så kunne det for eksempel se sådan her ud. Så kommer du ind i Edcom, og du kan herinde finde quizzer og videoer, der gennemgår stoffet. Quizzerne tester så din forståelse af stoffet, og nogle af quizzerne er også obligatoriske og skal afleveres som en del af undervisningen. Der er en særskilt vejledning til Edcom, så jeg vil ikke sige mere om den lige nu. Sådan. Så er der noget her om obligatoriske materialer, man kan klikke ind. Det var vist det. Hvis vi så går op i toppen her, så kan man åbne uddannelsesmodulerne. Det er sådan, der kommer til at ligge i alt 9 moduler her, modul 0 til 8. Og de tre første er klar til at gå i gang med. De sidste, som du muligvis ikke engang kan se, de er under udarbejdelse, men de kommer til at ligge klar cirka de sidste omkring efterårsferien. Så tanken er, at du arbejder dig igennem stoffet her modul for modul, så du starter altså med modul 0. Inden jeg går ind i et par af modulerne, så lad os lige skrue lidt ned og se, hvad der ellers er på forsiden. Der er et debatforum, hvor du kan stille spørgsmål, så har du nogle faglige spørgsmål, så stil dem her. Meget gerne i hvert fald, så kan lærerne svarer, og det kan også, nogle gange er der også nogle medkursister, der svarer på spørgsmål. Det kan være rigtig fint. Du er også altid velkommen til at maile til din lærer, naturligvis. Så er der noget om kurset her. Man kan klikke ind og læse mere. Og så er der en moduloversigt. Her kan du på en sådan lidt mere overskuelig måde måske se, hvad de enkelte moduler indeholder. For eksempel modul 1 her handler om vektorer og analytisk geometri i to dimensioner, og lidt om det. Ja. Det var moduloversigten, og så er vi nået til materialer. Det er jo sådan, at der er nogle bøger og den slags, du skal bruge. Og i det her tilfælde er det faktisk en e-bog, og det her kan du læse, hvordan du får adgang til e-bogen. Du kan også klikke ind og læse endnu mere. Det vil jeg nok anbefale dig at gøre det. Så det er et vigtigt område i hvert fald også. Så det var materialerne. Der er også nogle informationer omkring eksamen, du kan klikke ind og læse om. Vi kommer til at skrive lidt mere her, når en eksamen nærmer sig. Det kunne for eksempel være tid og sted for eksamen. Så er der noget om kort om HF Flex. Hvis du klikker ind her, så kan du læse noget om, ja, hvad vi forestiller os, eller hvad det vil sige at være flexkursist, og hvilke krav vi stiller til dig, og for eksempel noget om, hvad der opfattes som snyd. Så det er en god idé lige at orientere sig i det. Så klik ind og læs. Ja, så lad os gå tilbage til uddannelsesmodulerne heroppe, hvor den første aflevering, du skal lave, det første modul, du skal arbejde med, det er modul 0, som er et sådan lidt teknisk modul, som egentlig bare skal sikre, at du kan komme i gang med Edcom, og at du kan lave en skriftlig aflevering og arbejde med et kasseværktøj. Så her kan du se, der står lidt om modulet. Her er der lidt om Edcom, og vi skriver lidt om kasseværktøj, altså det er en avanceret matematikprogram. Det er sådan, at du vil som kursist få gratis adgang til TI Inspire, og der kommer til at ligge en vejledning lige så snart den er klar. Det er om nogle dage.
det vil sige medio august. Det er også sådan, at du har gratis adgang til Office 365 som kursist, og det kan du læse om hernede, hvordan du kan hente den. Lad os lige se på de to knapper her. Det er sådan generelt i modulerne, så er der nogle blå knapper her, som er simpelthen linkknapper ind til de opgaver, der skal afleveres. Så her i modul 0 skal du aflevere to opgaver. En, som vi har kaldt i gang med Edcom. Edcom, det var det her system med videoer og quizzer. Og den anden aflevering, 0B, det er en skriftlig aflevering. Jeg klikker lige ind her i gang med Edcom. Der står lidt information om, at du kan komme ind i Edcom ved at klikke. Du skal godt nok ud på forsiden og finde den her Edcom-boks. Den ligger ikke her. Og så er der nogle videoer her, som hjælper dig lidt i gang med Edcom og også hvordan du kan få overblik over dine quizresultater. Så det er nok en god idé at kigge på dem, inden du går ind i Edcom. Opgaven i modul 0, den består så i at besvare og aflevere den quiz, der ligger i modul 0 i Edcom. Så det er vigtigt, at du får gjort det. Så går vi lige tilbage og kigger på den skriftlige aflevering, som også ligger i modul 0. Du skal installere et kasseværktøj, og du skal lave en lille opgave i den. Som der står her, så vil kursisterne få gratis adgang til iInspire gennem KVUC, og lige så snart jeg har vejledningen, så sørger jeg for at lægge den ind her, sådan at du kan bruge iInspire. Hvis du er utålmodig med at komme i gang, så kan du altid hente en helt gratis prøveversion af iInspire, som er fuldt funktionsdygtig og virker i 30 dage. Så du kan sagtens komme i gang med modul 0, selvom du ikke lige kan komme ind i Inspire gennem KVUC. Der ligger en lille introduktionsvideo her. Og når du har afleveret, her er din skriftlige opgaveformulering. Så du går ind og ser, hvad er det, der skal laves, og så laver du det og besvarer op. Så klikker du her besvar opgave og uploader din opgavefil. Så er det på samme måde i de næste moduler. Der står, når man går ind i modulet, der står lidt om modulet, og der er måske nogle særlige ting her i modul 1. Er det der er der også noget med repetition af matematik B-stoffet. Og så går vi ned her og ser, at afleveringerne i modul 1, det er altså en quiz og en skriftlig opgave. Og så kan der være lidt hjælp hernede, længere ned. Du kan også læse lidt om de faglige mål i modul 1, og så kommer opgaverne ellers hernede af. Ja. Ja, så tror jeg, jeg har været rundt om det meste her. Det sidste, jeg så vil vise, det er, hvis man går helt ned i bunden til det sorte område her, så ligger der faktisk en hel del praktiske oplysninger, f.eks. bibliotek og IT-hjælp kan det være, du får brug for, studiekort, og der er også noget om matematikværkstederne og bogudlån. Der er noget om prøver og eksamener, så det kan være, du får brug for det, information og regler om eksamen. Og her i vejledningen, der er i hvert fald HF Flex, som jeg kan anbefale at kigge på. Der er noget om, hvordan du kommer godt i gang. Det er jo sådan, du får rigtig mange informationer som Flex-kursist. Og her bliver det ligesom repeteret, hvad er det, der er vigtigt. Hvad skal du kunne? Ikke? Det er vigtigt, at du kigger din velkomstmail grundigt igennem. Hvis du har problemer med Moodle eller mit KVUC, som vi kalder det i dag, så kan du klikke ind og få lidt hjælp her. Hvis du vil vide, hvordan du kan tjekke dine afleveringsdatoer, jamen så der kan du få hjælp her. Der er også hjælp til den første aflevering, hvis du har svært ved at aflevere i Moodle, så kig her, hvordan man gør det, og også hvordan man kan se feedback på sin opgave. Det var en lidt hurtig rundgang i Flexrummet, og så vil jeg ønske dig god arbejdslyst med dit Flexstudium.